Mød Lise. Lise er 25 år og en af de over 180.000 aktive lånere på Københavns Kommunes biblioteker. Lises brug af biblioteket starter for det meste på bibliotekets hjemmeside, og i dag leder Lise efter en god krimi. Ved hjælp af den visuelle søgning kan Lise hurtigt spore sig ind på, hvilken bog, der er den rigtige for hende. Systemet er baseret på de emneord, der allerede er knyttet til bibliotekets materialer, og som er bundet sammen på kryds og tværs. Hver gang Lise vælger et ord, indsnævrer hun søgeresultaterne, indtil hun til sidst kan overskue resultaterne og finde den rigtige bog. Lise finder krimien Skrig under vand, som lyder spændende og har fået gode anmeldelser af de andre lånere. Nu skal hun bare hjem og sætte teen over. Lise synes, bogen er en vaskeægte page-turner og når hurtigt til sidste side. På bagsiden af bogen finder hun en QR-kode, som hun kan scanne med biblioteksappen på sin smartphone. Når hun scanner QR-koden, bliver hun spurgt, om hun har lyst til at give en vurdering af bogen ud fra 3 parametre. Lise giver mest for spænding. Lises vurdering samles med andre brugeres vurderinger og kan ses på bogens infoside og er også med til at danne grundlag for bøgernes ranking i søgesystemet. Når Lise har vurderet bogen, kan hun se, hvad bogens gennemsnitlige vurdering er, og hun kan også se sjove fakta om bogen eller om forfatteren, se lignende bøger eller låne en anden bog af samme forfatter. Hun har også adgang til det online community, der hedder MyBib, hvor hun har sin personlige profil og har opnået status af VIP-aspirant ved at tjene mere end 350 point. Pointene har hun tjent ved at vurdere de bøger, hun læser, deltage i faglige netværk og online læseklubber, og ved at løse sjove opgaver for andre brugere og for biblioteket, der gerne vil have gode idéer til at forbedre servicen. Lise synes, bogen var så god, at hun vælger at skrive en anmeldelse af den til MyBib og samtidig tjene lidt point til sin profil. Pointene kan hun også bruge til at belønne andre biblioteksbrugere, der hjælper hende med spørgsmål eller opgaver, hun stiller. Lise kan dog også få glæde af bibliotekets viden på andre måder, som for eksempel når hun går til koncert. Lise har købt billet til Bob Dylan, og via billettens QR-kode kan Lise få adgang til en online samling af biblioteksmateriale, der handler om Bob Dylan. Der er både de bedste og nyeste albums, et par biografier og en beskrivelse af Bob Dylan-udstillingen på Statens Museum for Kunst. Materialet er udvalgt og kommenteret af arrangørerne i samarbejde med en bibliotekar. Lise er glad. Københavns Kommunes biblioteker har ikke bare hjulpet hende til at få adgang til alverdens viden, det har også hjulpet hende til at få adgang til den mest relevante og kvalificerede viden på det rigtige tidspunkt, og gjort hende til en del af et fællesskab med andre aktive brugere af biblioteket.